Nu skal vi på pensionistudflugt. Cirka 220 af Munkebos pensionister og efterlønnere var torsdag den 27. i 8. på en udflugt til Broballe Kro på Sjælland. Ja, fordi det ligger godt nok højt. De er ikke lastet. Ja, så nærmer vi os Storebæltsbroen. Og i forbindelse med det, der kører der jo to. Der kører langs Vestbroen, og så går den ene tunnel. Der måtte de så ind og lave en ny station her i Nyborg. Den kan I se, den ligger lige over til højre. Lige se den sagen derovre. Det er den nye station i Nyborg, og den gamle den ligger over bagved. Så kan man så køre ned og stille sin bil, og så kan man tage et tog herfra til København. Men desværre, så er der så nogen, der udnytter det, når vi ved, der står mange biler derovre. Det er sådan sygeplægt. Vi har haft et problem derovre, at de kunne rigtig lade bilerne stå i fred, men det er vist værre at blive lidt værre. Der kan I så se taksterne. Ja, der var ikke lige frem nu her, men der kommer sådan lidt information herude. Normalt står priserne alle på det skilt der, og hvis det blæser for mig, så står der også, at vi skal passe på. Ej, vi betaler først, da vi kommer over. Det er fordi, at Fynboen er mere kreditværdig end sjældent. Det er derfor. Og så lige herinde, jeg kan se, at der er en golfbane. Og det er for dem, der handler i Netto, det kan jo spille golf derinde. De får jo råd til det jo. Det kan ordentligt købe en albane. Det er jo så meget flot, jo. Og så kan I se, når vi kommer herhen om et øjeblik, der kan I se Knuds Hoved Færgehavn. Det er jo ligesom en spøgelsesby i dag. Jo. Det er bare en tom plads. Og det ser ud som om det er en stor bro. Det er der altså ikke. Den er bygget ved siden af. Der er særlig lige godt en meter imellem de to broer her. De ankerblok der, de er så store, at hvis man forestiller sig, at man kunne løfte dem, og så flyver man ind til København, så er en på fodboldbanen, altså stadionbanen. Der kan man lige sætte dem ned, så vil det hele være dækket. Så står jeg. Det er lige stort som en fodboldbane. Bropiller, det er faktisk det højeste. Jeg mener, de er 254 meter høje. Og det er det højeste i Europa i øjeblikket. Der er nogen i USA, der er højere, og så er der en i Japan. De skal altid overgå sådan lidt. Men skal vi sammenligne det med sådan lige nu, vi har her i nærheden, så er det sådan Kølner og Domkirken. Den når man sådan lige smule op på midten der. Og så er der Big Ben i London, kirken derom. Den er også, altså det er faktisk det højeste, hvis det er, så vi lige skal samle på nogle eller andre. Sådan det, vi kalder en rækkevidde, har der, at vi har vist kun hæve. Og det har faktisk også stået til 400.000 og lave den indhegning. Og lige efter, I ser en lille sø der, alt det indhegning, det er tusafarm. Ja, det er skrubtusen, der laver det her. Der er 4.000 af dem. Og så kan I se også til venstre, der også lavet med granitbord. Og det er forbudt at sejle herover og gå i land. Det er venstre. Det er det, der styrer det hele. Hvis der er en, der er på kollisionskurs, der vil køre broen ned i, så sætter de ind på uger og siger hvorfor, og så er de ikke skal køre langsomt. Og det fortæller dig en sige ved. Og det fortæller måske også, at siger, at campingvogn og sådan noget ikke må køre over. Og så skal man altså beholde det her. Og så er der nogle bum, der lige slår ud her. Jeg er sikker på, at den holder. Dengang, at de havde åbent hus herude, for at de kunne cykle og løbe over, der gav den så jo bropillerne, de kan jo give sig. Der var sådan en belastning på her, hvor den gav, så jeg tror, der var nogle gange omkring 10 cm, at selve pillerne, de pegede imod hinanden. Og den kan også give sig lidt til sigerne. Det skal den kunne gøre. Storebæltsbro altså også.
Så har de lavet nogle små kunstige øer lige udenom bropillerne. Og der har vi så indtil for nylig, der de ligger sejlet lige ude, og de har dumpet nogle slarm og nogle bro. Okay, så kigge ind til frisør. De accepterer det, altså politiet accepterer det, for det er en motorvej. Det er mere sådan et eller andet sted. Og så kan I se lidt af flypladsen fra Korsørsiden. Og så bygningerne her til højre. Det er så Storvældsudstilling. Og bagved igen, når vi kommer ind og skal betale. Den store bygning, der er til højre der, når vi holder ind i Tallestedet, det er administrationsbygningen til at styre af alle de gennemkampe, der er hernede. Og jeg vil sige, hvis min mand havde været med, så ville han have sagt, at det var altså klart, at det måtte gå sådan, at man udstyrede mig med et kort. Det er slået ikke faktisk. Fordi jeg synes altid, at vi skal prøve de der tynde streger, vi laver. Og så bliver det jo sådan en tur, som den vi har fået her til i dag, med en smule omvej en gang imellem. Men vi nåede det jo til her til kl. 12 og nå frem til Bromølle Kro. Hvad siger du? Det er jo nemlig rigtigt. Og jeg synes jo også, som jeg sagde til dem, der også var med i den første bus, at så har Bromølle Kro, den har jo en historie, der går 800 år tilbage. Og der står der nemlig netop noget om at være i kø og måtte vente på tingene. Og netop derfor lave man kro. Og det er jo nødvendigt for den rigtige stemning, så at prøve at lave lidt den samme situation, som dem, der for 800 år siden skulle på krobesøg, eller de kom her jo egentlig ikke for at skulle på krobesøg, de kom for at få malet mel i møllen, der lå her, og så gjorde man så det, at kromanden, som var en klog mand, han oprettede så en kro, og siden der har den ligget her. Sådan lidt ekstra kolorit, så kan jeg jo sige, at dem, der har været møller eller kroejere her, de har ikke gennem altid været lige lovlydige. Så hvis vi går et par hundrede år tilbage, så var det sådan, at kroejerne, ægteparret, der drev kroen, de slog de gæster ihjel, der kom her,
og druknede dem i vandløbet, der skulle ligge her lige i nærheden af. Og så stjal de deres ting, så det kan være, at jeg skal passe godt på jeres punger og tasker og hvad inden for med. Ellers så har Jesper, han har sørget for at kopiere nogle sange. Der er lige to sange, som jeg sådan lidt vil ligge på bordet. Vi kan lade sive rundt af sådan, så man kan se sammen to og to. Og dem kunne jeg da så forestille mig, at vi sang her lige lidt senere igen. Men det tager lidt tid, inden vi bliver cirkuleret til 220 mennesker, som er det, vi er her. Og så kunne vi måske gøre det her lidt senere. Og ellers så vil jeg lade jer fortsat nyde den gode mad. Det er utrolig lækkert og mørt, synes jeg nok, og varmt også. Ja. Der kan vi gå rundt her i Åkvarteret og kigge ud i skoven. Der er nogle stier og lidt. Men klokken 14.15, altså kvart over to, skal vi være tilbage her. Så vil der være kaffebord. Og det har vi så cirka en halv times tid til, hvor vi så cirka kvart i tre går mod busserne med henblik på at forlade egnen her klokken 15 præcis. Og der går vi jo i de busser, som vi kom fra. Ja, var der nogle spørgsmål? Nej, det er i orden. God fornøjelse. Thank you.
er ikke sikker på, at hun vil stå ved siden af mig, for hun synes, vi minder om Susi og Leo. Jeg synes nu, hun er mere Susi, end jeg er Leo. Cirka kl. 17 var de to busser tilbage i Munkebo efter hvad pensionisterne har beskrevet som en dejlig tur.